Sally Sundt. Flotte rottehaler. Får du overhovedet lavet noget? Ja da. Hvor er det så? Jeg har det lavet op. Godt, så er vi klar til fremlæggelser. Hvem vil starte? Sally? Det er meget simpelt faktisk, fordi at vi kan regne på mange måder. 4 gange 3, det er 12. Det ved vi. 4, 8, 12. Og x, det betyder egentlig bare gange x. Så det er egentlig også bare at skrive 3 gange 4. Så vi kan egentlig bare skrive x giver 4. Flot, Sally. Godt, hvem vil så nu fremlægge? Så vil jeg gerne se Arnes gruppe. Jamen, det er jo faktisk rimelig simpelt, altså. Alt vi gør, vi dividerer lidt med x og de andre tal, og vi ender med at få x et eller andet lige med 17. Ja. Undskyld, men det er faktisk helt forkert. Må jeg vise det? Ja, selvfølgelig, kom op. Det her er faktisk fuldstændig forkert. Alt ved det er faktisk forkert, så vi sletter bare hele lortet. Vi kan alle sammen 8 gange 5 tabellen, så vi kan jo alle sammen vide, at det der det er 40. Så vi kan egentlig bare skrive 40 lige med 4x. Gider vi løse den ligning? Vi kan den i hovedet, fordi den er så nem. Det der er delt med 4, det ved vi vildt alle sammen, at det er 10. Så x giver 10. Flot, Sally. Det kunne du lære noget af, Arne. Må du ikke hente for mig? Sally Sundt. Det var bare opvarmning. Nu er det din tur.